Når en orkidé skal ompottes, så er det en god idé, at den har stået i vand i en halv times tid. Så bliver rødderne bløde, så de ikke så let knækker, når de skal ud af potten. Hvis det er nødvendigt, så kan man klippe potten nænsomt op, og rødderne tages forsigtigt ud. Orkidéer pottes om hver andet år, eller når rødderne bliver for store i forhold til potten. Honum orkidéjord består af den rette sammensætning for dine orkidéer. Størstedelen er afmålte pinjebarkstykker fra Sydeuropa, kombineret med lidt tørv og hvidmos. Det giver planten de bedste vækstbetingelser og luft til rødderne. Honum orkidépotte er nem at arbejde med. Hæld lidt jord ned i potten og påbegynd omplantningen. Honum orkidébalsam har rigtig gode egenskaber. Faktisk 3. Balsammen forebygger, at der samles støv på bladene og giver pæne og blanke blade. Derudover indeholder balsammen også en ingrediens, som gør, at planten holder på fugten. Det er vigtigt for orkidéer, da de netop stammer fra subtropiske egne. Endelig er der tilsat gødning. Der findes 2 forskellige Honum gødningsprodukter til dine orkidéer. Enten en flydende gødning eller gødningspinde. Det er lidt af et temperamentsspørgsmål, hvad du ønsker at anvende. Honum flydende gødning kan du let iblande vandet, når du vander dine orkidéer. Det er nemt at afmåle den rette gødningsmængde med kapslen, som fungerer som doseringskammer. Honum gødningspinde afgiver langsomt gødningen. Anbring 1-2 pinde i jorden, alt afhængig af pottens størrelse. Nu er orkideen plantet om, og her ses en orkidé, som har fået sunde vækstbetingelser og står nu med blomst. Honum orkidépind er en robust plantestøtte. Før pinden ned gennem jorden ved siden af stænglerne. Honum orkidéklemme er en nem klemme at placere omkring plantens stængler og honum orkidépind. Her ser du alle Honum orkidéprodukterne. Ønsker du smukke og farvestrålende orkidéer, så brug Honums orkidéprodukter. Honum giver dig glade og sunde planter.